17. december, kære venner. I dag går vi altså op på de høje navler. Nu skal vi have en smuk øl i dag, måske den flotteste etikette nogensinde. Og for så se en af de mest smagfulde. Ja, det hopper der altid lidt af, men... Ja, der har vi den. Ja! Vi skal have en guldtuborg. Guldtuborg. Skål, mine damer og herrer, det er jul. Ja. Det er lykke. Det er højtid. Det er skønt. Skål! Og jeg tænker så, Winkler. Jeg tænker også, men det holder jeg lige med igen. Mine damer og herrer, vi sætter tempoet op. Er I klar derude? Så flot en øl kræver en hymne. Det gør den fandme godt nok. Den smager fuldstændig... som hun der er den skønneste. Jeg griber guitaren. Det gør du. Vil du spille en sang for jer, mine damer og herrer? I syng med. Teksten kommer på skærmen. Hør nu her. Guldtuborg og forvente med den næste tår. Sove længe altid ondt i hår, og fyret rundet hånd på lår. The pose vi siger, levet livets bedste varepir. Basgitar og lidt trommelir, til sidst vi sikkert stjerner bliver. Kunne vi vælge om, var der kun en ting vi vil. Aldrig drikke vand, det er vi slet ikke skabt til Guldtuborg. Lykken når den endelig gerne når, og når den er tom, der flere står på sprut, der på aldrig udgår. Guldtuborg. Fantastisk. Tak for det, mine damer og herrer. Det gik egentlig bedre, vil jeg sige, end jeg regnede med. Det var godt til rygstykkerne. Det har man for lige rystet Guldtuborgen godt på plads hernede. Men som Winkler, Sylvan og søn, YouTube-misæren. Nej, det hedder godt nok MeToo, men det er så ligegyldigt. Nå, jo. Det er jo fordi, efter sådan en omgang shaky ground, der smutter vi jo ved, at det er svært for en kunstner at slippe den ene gode melodi og kaste sig over i den anden. Men ja, hvad siger du? Det er fordi, det er så fint. Nu kommer man ikke kvisitatorisk. Jamen, det er da også fantastisk. Det vil jeg da sige. Jeg vil sige, hele MeToo-bevægelsen er jo forfærdelig. Jeg har kun én enkelt gang været udsat for det. Der stod en gang... Jeg vil lige så godt sige det, som det er. Jeg har mærket et par hænder på min krop. De var så hastige rundt over det alting. Jeg var fuldstændig opløst af lykke. Det var på vores base, i køen til herretoilettet. Så kom jeg til at vende mig om, efter jeg lige havde nydt det selvfølgelig i et par minutter. Så vendte jeg mig om, så en gammel mand med Parkinson, der stod med runken hænder over hele min unge krop. Det var fandme klam. Har du prøvet? Har du været der? Jamen, jeg fornemmer, at du graver dybt nu. Jeg graver helt ned i posen nu. Det er aldrig så vil jeg også gerne, kære lytter og se, jeg vil gerne gå helt til bekendelse nu. Det kan jeg godt forstå. Altså, vil du det nu? Ja, altså den 17. december. Det var mig. Jeg lover det. Det var mig, hvis hånd, der var, altså i dåsen. Altså med pebernødder i afsnit 8. Det var mig, der, ja. Hvis hånd var. Hold the headlines. Nu starter det. Er det rigtigt? Det her afsnit, det blev voldsomt. Ja, den er ude nu. Spørgsmålet er, hvordan skal vi fortsætte? Jamen, jeg synes, vi vælter ham som chef. Fordi jeg tror, der er andre, der har lyst. Altså, ikke vil være bedre. Vi får ikke en bedre chef end chefen, men der er der jo trods alt andre til at overtage, hvis det skulle være. Men du får lov at forklare dig. Ja. Men jeg vil så sige, at jeg har det sådan med MeToo. Det skal du vide. Ja. Hvis min chef en dag sagde til mig, hvis ikke du går med mig udenfor og sutter min dillerdaller, så smadrer jeg din karriere. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad fanden så vil det jo være mig, der skulle sige det. Så er der brevkasse. Ja. Har vi noget til brevkassen? Ja, det har vi. Hvad er det? Jeg tror vi... Der er faktisk en her, der skriver her. Det er Benny Rasmussen. Han skriver, man skal sige svære ord for at score piger, har jeg læst i thepulses.dk. Ja. Og jeg har en kammerat, der tit siger biotop
og dildolie. Dildolie. Nej, han vil gerne høre, hvad det betyder, og hvordan man udtaler det. Og jeg ved det første, det biotop, det udtales biotop. Og det er, hvis man er vendt til en film, som har været god, så siger man det. Og du ved noget om dildoolie? Ikke dildolie, dildolie. Nå, dildolie, jeg ved det. Det er sådan noget, man kan bruge til at smøre diverse remedier med og bruge i mad. Og der er nogen, der kalder det dildolie, men det vil jeg sige, de har misforstået alt, hvad det handler om. Var det Nej, der var også en her, der spørger. Okay. Det er Ingrid Rasmussen fra Køge. Ja. Hvorfor blev The Pauls ikke? Hej. Hvorfor blev The Pauls ikke lige så store som The Beatles? Og fordi jeg synes, I kan det samme, som de kan. Hvilket vi selvfølgelig kan. Ja. Og der vil jeg gå ind og sige, at det er sådan nogle lille, bitte små, skrøbelige tilfældigheder, der gør. Uretfærdige tilfældigheder? Det ved jeg ikke, men i hvert fald så minimale ting, der gør, at The Pauls ikke nåede, eller ikke når, eller måske når, det ved vi ikke. The Pauls status, vi snakker også APA. Vi snakker også... APA? Ja, APPA. Og, dem kender jeg godt. Okay, vi får købe. Nå, men ved I hvad? Og der vil jeg sige, vi var jo også på samme Sony, altså... Aaron A. Director. Han er Ib Jensen. Han inviteret os op til det allerhøjeste punkt i København, og så skal vi lave den der kæmpe deal worldwide. Men så på vej dertil, der ser Ole Hjort, vores trompetist, han ser lige derovre. Nogle lige lavet skruer, som ser lidt tilfældigt i trappeopgangen. Og dem begynder han at sætte lige, og han brokker sig over selve bygningen. Så derfor blev vi ikke det, vi skulle egentlig have været. Nej. Skriv med det. Jeg kan godt lave var det svar nok? Det håber jeg, det er. Vi tager lige banko! Vi skal have banko, det må vi aldrig glemme! Disse vidunderlige tider med The Pauls! Yeah! Den rullede hurtigt og godt, og vi har på det team! Det smider vi der. Så venter vi ved at være afsluttet på 17. Yes, my boy! Vi ses i morgen. Skål! Juhu! Guldtupsi. Guldtups. Hvor fanden er min hen? Her.